Hamlet-scenen er jo Danmarks Shakespeare-teater, som træner vores publikum i refleksion over egen væren i verden. Det er de stykker, vi sætter op, og det er det fokus, vi har, når vi sætter vores stykker op. Og vi gerne vil inspirere mennesker fra hele verden til at reflektere over, hvem de selv er, og ikke mindst, hvem de godt kunne tænke sig at blive. Det hele startede med Soldaternes Teater, som man startede i 1811, og som man havde frem til 1829. Og det var her, man for første gang spillede Hamlet på Kronborg. Og så efter deres ophør med at spille teater i 1829, så ved vi ikke så meget om, hvad der er sket i 1800-tallet. Men omkring filmens udbredelse begynder man så at optage Hamlet stumfilm, og så i 1934 så etablerer man så den nationale friluftsscene her på Kronborg. Hamlet Studio er Hamlet-scenens talentudviklingsprogram, som vi startede op for 4 år siden, og det er et meget unikt dramatilbud, fordi vi har lavet et samarbejde med gymnasier her i Helsingør. Hvis man går på en gymnasial uddannelse, så kan man simpelthen søge om optagelse på vores Hamlet Studio, og man bliver så undervist af professionelle kunstnere, så det vil sige primært selvfølgelig skuespillere, men også instruktører og scenografer. Og her forrige år, der havde vi så vores første 3. år, og der var 2, der kom rigtig langt på den danske scenekunstskoles optagelse, og vi fik faktisk en ung kvinde ind, der hedder Anna. Så det er vi jo utroligt stolte over, at vi har fået etableret sådan en talentskole, som faktisk hjælper unge med en skuespiller i maven videre i systemet. Hamlet som et brand er jo en helt fantastisk historie, fordi at Hamlet er jo skabt i overgangen mellem middelalder og renæssance, og det er interessant, fordi at det er der, man selv begynder at have fokus på det enkelte menneske. Og det er den bølge, som Shakespeare skriver sin Hamlet-fortælling ovenpå, det her med, at det enkelte menneske kommer i centrum og er selvansvarligt. Og man kan jo sige, at i en tid, hvor vi har klodekrise og klimakrise og hvad ved jeg krise, så er det enkelte menneskes adfærd blevet ekstremt vigtigt at reflektere over. Og det er jo der, at Hamlet kommer på banen der i 1601 og begynder at lære os alle sammen, at det nytter ikke noget, vi peger fingre af naboen og vores far, mor og chefen. Vi er nødt til at tage ansvar og selv gå distancen. Det må man jo virkelig sige, at den moderne verden har brug for. At vi alle sammen bliver meget mere vidne omkring, hvordan vi selv agerer i den her verden. Det er jo det, vi altid kredser om på Hamlet-scenen. Det er, at vi laver historier, som handler om, hvordan vi kan få en meget mere mangfoldig og bredspektret verden, hvor der er plads til alle. Vi har jo arbejdet rigtig meget med inklusion. Det handler både om repræsentation på scenen, altså der kan både være mennesker med handicap, der kan være folk med alle mulige forskellige slags seksualiteter osv. Min opgave som kunstnerskab, det er jo at sørge for at hele tiden at blive ved med at aktualisere Shakespeare og gøre ham nærværende og interessant. Og derfor så er jeg meget optaget af, at man kan gøre det på rigtig mange måder. Så de kunstnere og de kompagnier, som jeg engagerer her og som jeg samarbejder med, det er kompagnier og kunstnere, som har nye take på Shakespeare. Det er den måde, jeg prøver på at gøre teateret relevant, og på den måde også løfte kulturarven, fordi kulturarv, ja, det er jo skønt, men det er jo kun skønt, hvis der er nogen, der kan se sig selv i det.